ideen i vores genkender, den er, ja, for at se efter, om en streng har en længde, som er en potens af 2, så prøver vi bare successivt at blive ved med at halvere antallet af nuller i strengen, og hvis vi til sidst er nede på 1 enkelt 0, så ved vi, at det er gået godt. Så gentager vi simpelthen følgende. Halver antallet af nuller i strengen, og hvis der til sidst, og det gentager vi selvfølgelig indtil vi ikke kan mere, hvis der er 1 0 tilbage, så accepterer vi. Og ellers så afviser vi. Det er ideen. Hvordan kan vi halvere antallet af nuller i en streng? Jo, nu er det jo en Turing-maskine, vi skal lave os, og en Turing-maskine har et bånd. Hvordan kan vi repræsentere det her med at halvere? Jo, lad os lige prøve at se. Prøv lige at tegne et bånd. Det skal være sådan et pænt bånd med i hvert fald tilstrækkeligt mange felter til, at jeg kan tegne 8 nuller. Der kommer jo meget mere plads her. Her har vi 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Det er 8 nuller. Det jeg gør, det er, at jeg hele tiden bevæger mig mod højre. Og hver gang jeg bevæger mig et skridt mod højre, så skal jeg hver anden gang krydse et 0 af. Så her, der krydser jeg det første 0 ud. Så bevæger jeg mod højre. Og det er kun hver anden gang, jeg skal gøre det. Så her skal jeg igen krydse et 0 ud. Jeg bevæger mig mod højre. Jeg skal ikke gøre noget. Men nu er det blevet hver anden gang igen. Krydser jeg et 0 ud. Her skal jeg ikke gøre noget. Men her. Krydser et 0 ud. Så bevæger jeg mig mod højre. Jeg skal igen ikke gøre noget. Nu bevæger jeg mod højre. Nu kan jeg se. Nu er jeg forbi den interessante del af båndindholdet. Så går jeg hele vejen tilbage til det første ikke afkrydsede 0. Det har vi der. Står læseordet der. Det krydser jeg ud. Jeg flytter mig herhen. Her skal jeg ingenting gøre. Jeg flytter mig herhen. Her skal jeg krydse ud. Jeg går hen til næste uafkrydsede 0. Men fordi jeg kun skal krydse hvert andet ud, så skal jeg ingenting gøre her. Nu står jeg her. Nu skal jeg gå hele vejen tilbage igen. Til første uafkrydsede 0. Det krydser jeg ud. Så går jeg hen til den næste. Bup. Her er intet at gøre. For det er kun hver andet, jeg skal krydse ud. Og nu kan jeg se. Der var kun 1-0 tilbage. Bing! Det er en god streng, den her. Den kunne jeg lide. Den vil jeg acceptere. Det er ideen i Turing-maskinen. Så det er en Turing-maskine, der benytter sig af en båndalfabet, hvor vi ud over 0, så har vi også et symbol for kryds. Vi skal bevæge os til venstre og til højre og gøre ved. Så en uformel beskrivelse af Turing-maskinen, den er sådan her. Jeg siger på input W. Det første, jeg skal gøre, det er, jeg skal kunne se, når jeg skal kunne bevæge mig frem og tilbage, så skal jeg kunne se, hvor venstre ende af båndet er. Marker venstre ende af båndet. Det gør jeg ved, at jeg sætter ikke et kryds, men sætter et blank i stedet for første 0. Og
Dernæst så gentager jeg følgende. Kryds hvert andet. Hvert andet 0A. Og det gør jeg indtil det ikke er muligt mere. Og så flytter vi hovedet til venstre. Og så går jeg tilbage til 2. Og når jeg ikke kan udføre skridt 2 mere, så siger jeg, hvis der nu er 1-0 tilbage, jamen så accepterer jeg. Ellers så afviser jeg. Så det er ideen. Nu vil jeg prøve at lave en Turing-maskine helt formelt ved at tegne en graf. I min Turing-maskine så skal starttilstanden, ligesom hvis det var en elendig automat, markeres med en pil. Sådan der. Hvad er det så Turing-maskinen gør? Jo, jeg startede med at, som sagt, erstatte det første 0 med et tomt felt. Så her der ser jeg, at hvis jeg ser det første 0, så erstatter jeg det med tom og går mod højre. Og dernæst giver jeg mig til at krydse hvert andet 0 ud. Så jeg skal her have en transition, som når jeg ser det næste 0, så erstatter jeg det med et kryds, flytter læsehovedet en tak mod højre. Og så er det sådan, at jeg, hvis jeg nu er på et andet sted i beregningen, hvis jeg ser et kryds, jamen så skal jeg bare flytte læsehovedet med højre, erstatter ikke krydset med andet end det kryds, der var, så det markerer jeg sådan her. Jeg skriver bare x, og så går jeg mod højre. Det er en forkortelse af notationen, hvor jeg ikke gør opmærksom på, at jeg erstatter en tegn, fordi jeg erstatter ikke tegnet kryds, bliver ved med at stå der. Og så skal jeg krydse hvert andet tegn ud. Så det vil sige, at jeg hernede skal have en tilstand, der kommer i, hvis jeg nu rent faktisk ser et 0. Den næste 0 skal jeg nemlig ikke krydse ud, så 0 her til leje bliver stående, flytter mod højre. Men hernede, der ser jeg så måske et 0 igen. Hvis jeg ser et 0 igen, jamen så krydser jeg det ud og går mod højre. Hernede, i den her tilstand, skal jeg gøre ligesom i den øvre tilstand. Hvis jeg ser et kryds, så går jeg bare videre. På den her måde vil den her del af Turing-maskinen sikre, at jeg krydser hvert andet 0 ud. Hvad så hvis nu, at jeg på et tidspunkt er færdig med at krydse ud, fordi nu er jeg nået hen til til slutningen af den interessante del af båndet? Jo, det kan jeg se ved, at jeg nu ser et tomt tegn. Tomt tegn, jamen så begynder jeg at gå mod venstre. Og det gør jeg heroppe. Ideen er, at når jeg nu er nået hen til slutningen af den interessante del af båndet, jamen så hver eneste gang jeg ser noget, som ikke er til tomme, så går jeg bare mod venstre. Uanset om det er et 0 eller om det er et kryds, så bliver jeg bare med at gå mod venstre. Så her har jeg en lykke af det. Og den var en lidt lille lykke. Den er blevet lidt større nu. Og så på et tidspunkt, så er jeg helt henne på det felt, der er længst til venstre på båndet. Og hvad gør jeg så? Jamen, så går jeg jo bare tilbage herned til. For her skal jeg nu igen i gang med at krydse hvert andet 0 ud. Så her går jeg hen, hvis jeg ser det tomme felt, og så begynder jeg at gå mod højre.
I den her tilstand, som vi har fat i her, tilstand nummer 2, den her, der skal jeg også kunne gøre rede for, hvad jeg skal gøre, hvis jeg er et stykke henne i min beregning, og jeg skal passere forbi nogle krydser på det her tidspunkt, så der skal også være en lykke her, som siger, hvis jeg nu ser nogle krydser, så lader jeg den bare blive stående og gå mod højre. Godt. Det er næsten hele Turing-maskinen. Vi skal bare lige fortælle, hvornår vi skal acceptere, og hvornår vi skal afvise. Hvis jeg på et tidspunkt opdager, at der kun er 1 0 tilbage, så gør jeg det her. Det gør jeg nemlig ved, at jeg opdager, at nu har jeg besøgt alt. Alt er krydset af. Så går jeg ned her i accept-listen. Der har vi den. Og det gør jeg som sagt, hvis nu det var tilfældet, at jeg så en tom, så går jeg ned i accept. Der er også den anden mulighed, det er, at jeg på det her tidspunkt, og her er jeg, hvis jeg har krydset et ulige antal nuller ud, så opdager jeg, at nu er der ikke mere. Jamen, så skal jeg gå hen i afvistilstanden. Fordi nu kan jeg ikke halvere mere, selvom jeg egentlig burde. Så her skal jeg have min Q-reject. Og så der havner jeg som sagt, hvis så et tomt felt på det her tidspunkt. Hvordan kan jeg ellers komme til at afvise? Jo, det kan jeg også, hvis jeg nu, når jeg starter, opdager, at der stod ingenting på båndet. Sådan der. Og jeg kan også komme til at afvise, hvis nu, at det startede med, at der så et kryds. Nogen vil sige, hov, det der, det sker aldrig nogensinde. Nej, det gør det ikke. Men vores Turing-maskine beskrivelse, den skal så højde for hver eneste kombination af en tilstand og et båndsymbol, hvor vi skal gå hen. Så derfor skal vi også have sådan noget, som umiddelbart virker overflødigt. Vi siger også, at transitionsfunktionen, vores overføringsfunktion, skal være en totalfunktion. Godt. Det vi har her, det er en genkender for vores sprog A. Sproget er alle strenge af nuller, der har længt en topotens. Den her maskine M her, det gælder det, at L og M, lige med vores sprog A. Faktisk så gælder det, at M, den standser på et hvert input. Det er ikke svært at se, fordi enten så standser vi i accept, og det er fordi, at vi fik halveret os ned til det kun var et enkelt 0 tilbage, eller også fik vi halveret os ned, og så kunne vi ikke komme videre. Men vores maskine standser på et hvert input, så M er faktisk en afgører. Og det vil sige, at vi har lavet en maskine, som er en genkender for A, og det er faktisk også en afgører. Derfor så må vi have, at A er et afgørbart sprog. Lad os lige vende tilbage til A igen. Hvad var det nu A var? A, det var sproget. Alle de strenge, hvis længde var en topotens. Hvis nu man har hørt godt efter på et tidspunkt i sit liv, så ved man, at sproget A, det er ikke regulært. Man kan bruge pumping-lemma til at vise, at A ikke er regulært, og man kan sørge også vise, at A ikke er kontekstfrit. Og det er jo interessant, fordi her har vi faktisk fået lavet en Turing-maskine. Vi har fået lavet en slags automat, om man vil, som kan afgøre medlemskab i A, men det er et sprog, som ikke er regulært, det er et sprog, der ikke er kontekstfrit. Alene det her lille eksempel viser, at Turing-maskiner kan noget mere end elendige automater. Turing-maskiner er en meget, meget kraftig beregningsmodel. I teksten er der andre eksempler på interessante sprog. Et andet eksempel på et interessant sprog, det er sprog B. Det er kongeeksemplet på sprog, der ikke er kontekstfrit. Det er sproget af alle de strenge, der er på formen W-W, hvor W det er en streng af 0 og 1'er, som alle, der har beskæftiget sig med kontekstfri sprog og pumping-lemma for kontekstfri sprog, bør vide, så er det her jo
kongeeksempel på et ikke kontekstfrit sprog. B er ikke kontekstfrit. Men man kan vise, at B er afgørbart. I bogen vises det, hvordan vi bygger en afgører for B. Og det viser i sig selv, at der er noget interessant på færde. Et tredje eksempel på et sprog, som er interessant, det er sproget alle de stræk, som er på formen 0 i ide, 1 i j'de, 2 i k'de, hvor det gælder, at antallet af k'er er lige med antallet af i'er, antallet af et'er plus antallet af nuller, så k er lige med i plus j, og i og j og k er hele talstørrelsen. Og det her sprog C, ja, det er i hvert fald ikke hverken regulært eller kontekstfrit. Her kan man hygge sig med pumpinglemma, men det her sprog, det er faktisk afgørbart. Og det, der er interessant her, det er, at her kan vi faktisk se, at Turing-maskiner, de kan bruges til at regne med. Og det er ikke så sært, at det er sådan. Turing-maskiner er og har altid været tænkt som en helt generel model for algoritmer. I næste kursusgang kommer vi til at se det helt præcist. Men Turing-maskiner er ikke bare automater med lidt pynt. Turing-maskiner er en generel model for algoritmer. Så de kan ret meget.